Hans Arko, du har skrevet bogen Danmark, som er en del af serien Tænkepause på Aarhus Universitetsforlag. Og i bogen der skriver du blandt andet, at der er en dyb sandhed i det faktum, at danskhed har med mad at gøre. Og du har sådan en ret sjov passage om vores forhold til rundstykker. Kunne du ikke læse den op for os? Det kan jeg godt. Nationalitet har med mad at gøre. Enhver kan kende en dansker på, hvordan han eller hun spiser et rundstykke. Dem kan vi kun få i Danmark. Hvem har fået en håndværker eller en birkes i Norge? De tyske har ikke engang birkes på. Danskere skærer først rundstykket igennem og kommer smør på. Udlændinge bider blot bollen i stykker. Underen er ikke så god som overen. Vi tager det dårligste først, og på underen kommer vi ost. Derefter belønnes vi med overen, og den putter vi marmelade på. Surt før sødt. Der er gemt en hel pædagogik, og det har ført til mange danske familiekonflikter, hvis der var en, der tog alle overene. Det er jo meget sjovt, men hvorfor er det, du mener, at mad og madvaner har så meget med danskhed at gøre? Jamen, det ved jeg ikke, at det er. Altså, det kan man bare konstatere, at noget af det, man savner, og noget, når man er i udlandet, det kan være dansk mad. Det er jo ikke alle, der kan godt lide dansk mad, og også nogen synes, det er skrækkeligt. Men vi forbinder jo altså meget mad med nationalitet. Vi har jo italienske restauranter, tyrkisk og græsk. Altså, det er et af de steder, vi ofte bruger adjektivet, det nationale adjektiv, det der. Og det er også der, hvor det er meget interessant, hvor vi helst ikke vil have blandet tingene sammen. Altså, hvis der er noget, sådan helst skal restauranter ikke være multikulturelle. Altså, man plejer at sige, for at du kan være multikulturel, så skal jeg være monokulturel. Altså, jeg må ikke blande alt muligt sammen på en tyrkisk restaurant, fordi der vil vi have det ægte tyrkiske, eller det ægte italienske, eller American food, eller sådan noget. Så der er altså en sådan basal, og det har selvfølgelig noget at gøre med vaner. Altså, det er jo der, det er det, man er vant til, og det er det, man er vant til at få. Men det er også der, konflikterne er. Altså, hver gang vi har konflikter med indvandrere, så er det noget med flæskesteg eller leverpostej. Så du kan se, det ender meget tit i sådan nogle diskussioner netop om mad. Og det er også anskueligt. Det er en måde, vil vi sige, at gøre det danske anskueligt på. Det er netop ved hjælp af maden. Men nu handler det jo ikke om mad og rundstykker det hele i bogen. Så hvis vi går lidt fra mikroskopblikket til helikopterblikket, så siger du, at Danmark i bund og grund er en opfindelse, og at Danmark blev opfundet i den periode, vi kalder romantikken. Ja. Hvad mener du med det? Jamen, altså, det var engang lidt provokerende at sige, at Danmark er en opfindelse eller en konstruktion. Det var en måde, man begyndte at tale om det nationale på i slutningen af 80'erne, altså begyndte 90'erne. Der var den nye bølge i nationalismeforskningen. Lagde stor vægt på, at Danmark var noget, at Danmark ikke var så gammelt, som man havde troet det var. Altså, at det forholdsvis er en ny ting. Og så sagde man, så prøvede så ligesom at få budskabet igennem, så talte man om opfindelsen af nationalitet, eller konstruktionen af nationalitet. Det er vi blevet mere vant til, at det er sådan set den lærer, den har de fleste i dag accepteret. Der er få, der mener, at Danmark er 1000 år gammel, altså. Som man jo synger i sangene, Danmark i 1000 år. Men det mener du så ikke? Altså, du mener, at Danmark kun er 100 år gammel? Ja, men det tror jeg efterhånden. Jeg tror, altså, det er gået op for de fleste, altså, at nationalstaten er noget, der kommer til i løbet af det 19. århundrede, som en ny statsform, der afløser de gamle europæiske imperier. Og det sker så stort set over hele Europa. Så vi kan diskutere sådan lidt om, hvor ny Danmark er, ikke hvor gammel det er, om Danmark først bliver Danmark i 1864, eller om det faktisk først i 1920, altså hvor grænsen bliver fastlagt. Det er først i 1920, måske i 1864, at Danmark bliver det, der kaldes en ideel nationalstat, og det er denne ideel eller efterlignelsesværdige gør, at der er stor overensstemmelse mellem det kulturelle og det politiske. Eller mellem folk og stat, eller mellem nation og stat. Altså, det er så mere på det sådan politiske, statslige niveau. Ja. Men vi får også nogle billeder på Danmark af vores kunstnere i 1800-tallet. Det er jo især litteraturen, malerkunsten og musikken, der hjælper med til at nationalisere naturen, således at vi
når vi ser et stykke dansk natur, forbinder det med dansk natur, men det ville de jo ikke gøre, hvis vi ikke havde haft de malere, der havde malet det som dansk natur. Så man kan sige, uden malerkunsten, og uden litteraturen, og uden sangen, og uden musikken, der ville vi ikke kunne se Danmark, der ville vi ikke have det forhold til det danske landskab, til det danske folk, dansk historie, som vi har nu. For det enestående er, som poesien kan gøre, den kan jo gøre landet til et du, som man taler til. Ikke? Dig, Danmark, dig elsker jeg. Altså pludselig bliver det til en person. Mm. Og det er jo en af de, vil sige, styrken ved det nationale. Det har den der anskuelighed. Altså det er så anskueligt, fordi det er så personligt. Men der er ingen, der vil sige du til EU eller FN, dig elsker jeg. Altså fordi det er ikke blevet billedligt gjort, eller der er ikke sat musik til, hvis du forstår, hvad jeg mener. Så det er altså, det billede, vi har af Danmark, som gør, at vi forbinder bøge med Danmark. Der er selvfølgelig... Jamen, for du siger, bøge, jamen, der er... de findes jo også i andre der findes jo også andre bøger, og der kan sikkert komme flere bøger, og vi bevarer bøgen, fordi det synes vi er specielt dansk. Ligesom. Og det ville vi jo ikke have haft, hvis vi ikke havde haft nationalsangen eller det 19. århundredes poesi. Det er forestillinger, ja. Vi har, eller nogen har, ja. Indpået os omkring Danmark. Du siger på et tidspunkt, at Danmark er et bevidsthedsfænomen. Ja. Hvad mener du med det? Altså, det findes vel, de danske skove findes vel, de danske digter? Jo, men altså du kan ikke der på det punkt, du kan ikke adskille skov og bevidsthed. Altså, bevidstheden er bevidstheden om skoven som dansker. Vi har ikke en bevidsthed om de tyske vælter, de tyske skove, på samme måde som tyskerne har, eller de engelske haver, som englænder har. Så det er alt sammen noget, altså bevidsthedsfænomen skal ikke forstås sådan indviklet filosofisk, men blot på den der måde. Jeg siger. Men vi skal forestille os, for at der er et fællesskab i dansk fællesskab. Ja, så er det noget andet. Altså, der er dels det billede, vi har af landet, som vi har fået fra kunsten. Og den kan selvfølgelig, altså hvis man holder op med at synge om Danmark, eller tale om Danmark, eller skrive om Danmark, så forsvinder det jo, så i hvert fald noget af det. Men det andet, det er det, som du fisker efter, det er den anden definition, som også er en meget kendt definition på, hvad en nation er, nemlig et forestillet politisk fællesskab. Og der i ligger det, at vi skal forestille os, at vi er fælles med mennesker, som vi aldrig har mødt, som vi aldrig kommer til at møde, hvor de fleste er døde, eller mange er ikke født endnu. Altså, det er, vi skal jo kun forestille os det fællesskab, fordi vi skal kun forestille os noget, der ikke findes. Jeg skal ikke forestille mig dig, fordi du er der. Du skal ikke forestille dig et konkret fællesskab i en landsby eller sådan noget, fordi det er der. Du skal forestille dig, at du har noget til fælles med nogen, som bor i Gæsser, eller nogen, der bor i Padborg. Men du kan ikke forestille dig noget fælles med nogen, der bor i Flensborg. Men er vi danskere særlig gode til at forestille os, at vi har... Ja, det er vi. Altså, det er vi forholdsvis gode til. Mm. Det er lykkedes mig i meget høj grad med at have den der fælles forestilling. Men det er sådan set en værre nation bygger mere eller mindre på det samme forestillede fællesskab, og det er også det, der, man kan sige, det er jo det, der styrkes ved fodboldkampe, ved håndboldkampe, ved sportsbegivenheder, ved kongelige begivenheder, når folk de ser Matador, ved X-Factor, ved, altså alle de der ting, som er fælles. Der er ingen dansker, der sidder og ser den norske X-Factor. Eller vi jubler jo ikke, når Norge vinder en masse. Det gør de i Norge, fordi det er forestillede fællesskab. Det er det besynderlige ved det, det er, hvor stærkt det er. Det er virkelig en stærk kraft, fordi det er jo den, der har gjort, at tusindvis af mennesker er gået i døden for netop mennesker, de aldrig har mødt, aldrig kommer til at møde, de ufødte og de døde. Altså det er egentlig en besynderlig sang, men det er klart, at denne forestilling skal opretholdes via den fælles samtale, og det kan selvfølgelig, den fælles forestilling, den kan forsvinde igen. Sauge, her til sidst, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvis vi nu fjerner sådan det akademiske filter fra vores øjne, eller fra dine øjne, ja. Hvad er så Danmark for dig, hvis du skal sætte nogle enkle billeder på, hvad er det, hvad vil det så være? Ja, det er jo interessant, hvorfor det skulle være et vanskeligt spørgsmål. Jeg tror nok, hvis jeg virkelig skulle svare, så tror jeg i og sig, at det vil være den danske sang. Altså det er der, jeg vil sige. Højskolesang. Ja, det vil jeg faktisk mene, det er der, hvor man kommer tættest på. Hvorfor det? På det danske. Jamen fordi den,
er både den, der har skabt Danmark og ved og vedligeholder fornemmelsen af, hvordan landet er. Og det er en fælles sang, så den har også med til at skabe den fælles ramme, der har. Så det tror jeg, det kan godt være, det er et lidt nostalgisk øjeblik. Men det tror jeg, det er nok det, jeg vil forbinde det. Altså, hvad skulle det ellers være? Maden kan man jo ikke bruge længere i det. Tak skal du have, Hans. Godt. Selv tak.